Hallo! Det er min første dag. Okay, det er sygt akavet, fordi at alle mine forældre kigger på mig lige nu. Okay. Men velkommen til den her video. Lige nu er klokken 07:09, og det er min første dag, og jeg har lige fået gaver. Jeg har fået onesies. I ved, hvor meget jeg elsker onesies. Det er fucking akavet. Hvorfor siger I ikke? Skal vi gå vores vej? Ja tak, det er fucking akavet, altså. Oh my god. Og jeg har fået penge. I got money. Det er BT, der vælger at bygge. Luk døren, far! Hvorfor lukker han den ikke? Okay, jeg tænker lige, at jeg skulle gå frem til et andet sted, fordi jeg har besluttet mig for, at i dag, du må være til lidt mere makeup på i skole, fordi at det lige er min første dag. Lige nu er klokken 07:14, men jeg klipper det her frem, altså når jeg gør også senere næste gang, så er vi frem i tiden, så altså, bye! Klokken er lige nu meget mere den sådan der kvart over 8, tror jeg, og jeg skal i skole nu, fordi min time begynder sådan 8:30. Og jeg har fået sådan makeup på, og jeg har lavet mit hår, og outfit of the day, tror jeg, fra, Blue Moda eller sådan noget, Dr. Denimberg, så er virkelig fancy sukker. Hej. Hej. Hej, mor. Hej, Vija. Yes. Så nu tager jeg i skole. Ja. Vil du have den der popcorn med i skole? Ja, tak. Vil du have luftstegn med i skole? Nej. Klokken er lige nu sådan der halv, og vi har virkelig travlt, fordi min time begyndte nu. Men det er sådan, vi har bare projektopgave, vi har et projekt ud. Så det er ikke sådan virkelig vigtigt, vi kommer. Åh, fuck, og bilen. Jeg kan se bilen, og så helt. Nu skal mine forældre jo bruge tid på at tage det her fucking væk. Så ja, God knows when I'm going to school. Little speeches? Ej, nu er det bare sådan helt koldt, men ja. I'm going to school now, and it's my birthday! Bitch, jeg tror ikke, du skal gøre det der. Nej, BT, du skal gå tilbage, du må ikke være her. Skal du køre bil? Gå tilbage, gå ud til mor. Tino. Jeg er ankommet i skolen, og vi har B. Hej. Og vi har Hans. Og den har kvart. Sej, B. Lol. Og vi er i gang med at lave projektopgave, men vi er basically done. Må jeg vise mit projekt? Okay. Nu er det B's tur til at vise jer, hvordan det skal hænge sammen her engang. Her der har vi en god arbejder her, kan I se. Der har vi en synopsis. Den skal jeg lige finde. Den her, ja, jamen, den er simpelthen på... Hvad skal man sige? Kan I se, den er på 21 sider. Det står lige derude. Ej, prank. Den er kun på 7 sider, men det er alligevel fucking meget. Så ja. Og der har vi mit produkt. Det er faktisk et hønsebord. Der er en sædepind derinde. Og diverse ting. Det er Lukas' ting. Og det er Leas ting. Jeg kender ikke Lukas. Nå, Lukas Snobod. Vok. Vil du ikke gå rundt og så lave Beate-kæng i hele overgangen? Okay, Beate-kæng. Hej, Isak. Hey, nej. Hey, jeg skal lige filme lidt her. Det hvad laver du? Jeg laver en presse. Det er bare lige lidt vigtigt det her. Ja, okay. Det er bare lige, Inger sagde, at jeg lige skulle gøre det i 5 minutter. Bare lige. Skal jeg finde på dig? Okay. Hvad så, Emilia? Hvordan kan det være forkert? Du laver lidt her. Jeg laver også lidt her, B. Lidt der, okay. B, kunne du komme her? Hvordan kan det her være forkert?
konkludering? Hvorfor konkludere? Ja, men nu skal du høre på Bate, den gode hjerne her. Hvorfor filmer du? Jamen, det gør jeg. Nej. Det får du lige om lidt. Så, yes. Har vi Sia? Jeg har været på. Så har vi, okay, man kan så ikke zoome, nej. Og så Inger. Hvad har du? Sig hej til Ingers fødselsdag. Fik du fik alt muligt fedt? Emil, Marius, Jakob, smil lige til Ingers YouTube. Hej Ingers kanal. Gunnar. Jeg kommer ned. Hey, Jakob, har du et produkt med? Ja. Vil du lige sige hej til dine pigefans, Marius? Okay. I må godt følge mig på Instagram, men I bliver ikke aktiveret. Marius.moser. Nej. Tillykke, Inger, med fødselsdagen. Det var du har det godt. Yes, der har vi Emil. Tillykke, Inger. Har vi arbejder med til at nise. Det var så Mads Mil, der sagde det. Ja, Marius er en kæmpe nar. Nu har han Marius. Nina, bring the door. Se hvor sød Hans var, han har bare kage til mig. Ikke også Hans? Ja. Hvorfor kigger du sådan? Er det der Hanses? De er fucking nice, er de ikke? Prøv lige over. Det er sådan, vi gør gerne, at så sådan en tæt bil. Charmerende, Inger. Mega. I'll be doing. Så jeg tager ved på, at alle dine følgere synes, at vores præsi er 20.000 gange bedre end jeres. Jo. De andre smed mig ud, Hans. Hvorhenne var du? Jeg var inde i klassen, og de sagde, Inger, må du ikke lige gå? Ja. Sigge og Otto og Mads. Så var det fordi, det var en joke. Nej, de sagde sådan... De sagde sådan, Inger, gå lige. Vi skal øve. Vi skal øve. Inger, så I skal gå lige. Vi kan koncentrere os. Er det ikke sådan for mig? Lol. Jeg skal bare blive her. Altså øve med mig. Ja, vi skal øve. Har du set, hvornår vi skal fremlægge? Vi skal fremlægge mandag om morgenen. Den første gruppe. I A-klassen. Den første gruppe. Nej, den anden gruppe. Nå, bra. Her har vi Jakob Erke. Hej, Inger. Hej. Tillykke. Danke. Hvad giver du mig i gave? En lækker video og en meget lækker video. Du ved godt, at Mads og Sigge giver mig en gave, Mads. Jeg giver dig også en gave. Du må bare ikke vide, hvad det er. Ja, okay. Mm-hmm. Hvor langt er det med synopsen? Nice, nice. God arbejdslyst. Ja, men det var jo story of my life. Der er Inger Sofia, som altid forlader mig, mens jeg er med arbejde. Ja. Men det lyder hårdt. Jeg vil ikke fucking filme. Jo, det er min blok. Det er min fødselsdag. Ah, fødselsdag. Tillykke, Inger. Tillykke. Håber, du får det fedt. I skole. Det er ret sjovt, du faktisk skal i skole. Hvis jeg har fødselsdag, så vil jeg plage min mor om ikke at behøve at komme i skole. Det er på Ingers fødselsdags video. Er det Ingers? Ja. Tillykke, Ingers, siger jeg. Håber, godt kunne stile i dag, siger jeg. Det er grimme sko. Tak for popcorn, Inger. Ja, tak. Jeg håber, du får god. Tillykke med fødselsdag. Hey Hans, vil du være med på Ingers fødselsvideo? Tillykke, Inger. Hey, siger mig ikke lige overtale. Nej. Vil du overtale kameraet? Nej. Tak. Se her. Så har vi nogle koncentrerede gutter. Nej, okay. Jeg er den eneste, der sidder og arbejder. Jeg sidder og arbejder på Powerpoint. Det er fandme flot. Har du noget at sige til Inger? Jeg har sagt til hende, tillykke igen. Har du noget at sige til Inger? Tillykke. Jeg har da sagt til hende, tillykke igen. Ja, jeg kommer med en lang hilsen nu.
Inger, stort tillykke med fødselsdagen. Åh, tillykke med fødselsdagen, Inger! Ja. 5.000. Hvad så? Nej, det er jo ikke det. Det er jo en fødselsdag, for fanden. Men Så er det fyrt meget. Hvorfor gør I det der? Jeg bruger vinduet. Lad os bruge det! Nej! Du klipper bare lige det der ud, ikke? Fås. Hov. Mustafa! Jeg kan ikke lide dem. Det er så anderledes. Mustafa! Det er overhovedet ikke anderledes. Du råber Christian. Jeg kommer, Mustafa. Ja. Du er med i mit vlog til min YouTube. Ja, jeg vil sige det. Er du på? Mm. Hej Inger Sofia. Jeg synes, det er stort for mig at være med på en blog som har 6.000 subscribers. Jeg håber, jeg kommer med. Jeg håber, du ikke klipper mig fra. Ansøg Christian Marshall på Facebook og Marshall med 3 L'er underscore på Instagram. Det ligger lige nede i beskrivelsen. Det behøver du ikke gøre. Ja, nu skal du med ikke. Der har vi sgu da Lea. Hey, ja! Lea! Yes. Du må føles dig egentlig. Tak. Altså. Drop. Druk. Hold dig smuk. Ikke være grøn. Grøn? Nej. Skal det ikke fortsætte en hjælp? Nej. Drop, druk. Det er ikke forstående natur. Drop, druk. Hold dig smuk. Hvad har I op? Alkohol. Let's go. Shoutout på Instagram, marius.moser, M-O-Z-E-R. Og Inger har haft en super fødselsdag, så jeg bare over den her vlog. Like, subscribe og ses. Ej, nej. Okay, vi er live. Selveste Inger, som har fødselsdag. Tillykke. Tak. Vi går rundt nu, og skal vi. Sig tillykke til Inger. Sig tillykke til Inger. Tillykke, Inger. Tak. Hallo, han siger, at vi tager en hænder på. Prøv at se, hvad der er lavet. Og okay, vi går rundt, laver lige en rundtur. Skal du ikke den 13-årige alkohol, snakker om? Hey, var det fedt i Lyngby i går med Inger? Maja? Fisketåret. Jeg troede, du skulle til fodboldtræning. Nej. Lykke! Og nu går vi videre til Drake, som står herovre og skal lave en rap til Inger. Drake er i huset. Kamera, bare noget til Inger. Jeg sagde til dig, at du skal forberede, når du kommer med kamera. Du kan bare komme med pludselig. Okay, jo. Jo, Inger, det er din fødselsdag. Du ved, at du vil have en kage med din søde lille ven. Det eneste, jeg har, er en dårlig smag. Ja, du ved, jeg spytter mine rim, som om at det var slim. Alle de der piger, ja, de kommer, og de er bare til grin. Ja, jeg drikker den her himba brus. Du tror, det er for sjov, men prøv at høre. Det hele, det er bare fucking flov. Skulle det ikke være altså, sådan noget om Inger? Nå jo, okay. Inger, du er sød. Inger, du er blød. Alle dine YouTube-kanaler, ja, de er så fucking... Sød? Nej. Altså, du er sådan massigt. Du kan ikke bare komme lige pludselig og forvente. Jeg kan det hele. Okay, om igen. Hej Inger, tillykke med fødselsdagen. Vi elsker dig. Ja. Lidt ankeret, når jeg sover lige her. Ja. Hej, er I klar? Hej. Gud, er det Lea? Det er Lea, og hønsebud i baggrunden, og så er der Max. Max, når jeg skulle ind i jakken. Hej, Kaj! Det er Amalie. Hej, Amalie. Ej, det er sgu til Inger, din navn. Hej, Inger. Jeg vil gerne lige komme ind i hendes hjem. Er det ikke en dag? Husk, hun har fødselsdag. Nej, tillykke. Hej, Inger. Jeg håber på en rigtig god fødselsdag. Vi skal have den her film. Heldig, du lækkert. Det var så Leonora. Ja. Klokken er lige nu, Det er 2:55, altså 3. Vi er på vej til Mac'en. Hej! Vi er på vej til McD. ja, men ja. Så du hvad lige gjorde? Hvad er sjovt, hvis vi gør snart? Nå! Jo, guys. Lol. Men ja, vi tager på Mac'en nu, og så... Hej, B. Hej! Vi har... ja. Her har vi Lea. Det er swagging, vi har lige fået mad. Der er sådan, der er sådan 4 cheeseburger med 3 gange ekstra ost, en hamburger, en sharebox med nuggets, en mixpack, ja, og en cola og 2 pomfritter, store pomfritter. Mm-hmm. Ja. Og 2 dip. Alle Inger Sofias... Nå jo, jeg har lige en lille storytime her. Inger Sofia blev genkendt på McDonald's, og hun blev genkendt af nogen, som gik ud på gaden.
så de var sådan kommet ind fra McD, bare for at sige hej til hende. Og de sidder faktisk derinde. Vink lige til dem. Ja, der sidder de. Åh, prøv lige vent. Nej, lad være, Lea. Sig hej. Det er Ingers fans. Det var overhovedet ikke mærkeligt. Men ja, nu har vi været på McDonald's, og vi er på vej over til Frederiksberg, som sagde. Ja, bare for lige gå og vente på Ingers mor kommer. Ja, og så, ja. Ja. Er det ikke? Og hvis I møder Inger, ikke? I skal ikke være bange, for hun er rigtig, rigtig sød. Så I skal bare... Det er min fødselsdag i dag! Så I skal bare komme over til hende, og så skal I bare komme over og sige hej til hende, for hun vil rigtig gerne sige hej til jer. Jeg flyver ud hver gang, der er nogen, der taler til mig. Og hun mødte lige en på McD. Vi har lige mødt en fan. Vi ved faktisk ikke, hvad hun hedder. I kan ikke kalde dem fan, okay? Men det er jo en fan. Oh my god, Ingenators. Ingenators. Din første hed Ingenators. Ingenators, Hey guys. Nu er vi kommet hjem fra Frederiksberg Centeret. Ja, hvad klokken? Klokken er sådan der næsten 7, eller ikke det? Jo, måske. Jo, jeg har min mobil i lommen her. Den er kun 6:15, cirka 20 minutter over 6, 18 minutter over 6. Det er langt, så vi sidst har blokket, men altså. Er det noget, du lige vil sige? Hvad har du købt? Det vil jeg lige fortælle. Jeg har købt Elf Brow, tænkte. Og jeg har købt Loyal. Ja. Inger, hun har fået Ariana Grande. It's so beautiful! It's so beautiful! It's so beautiful! Du kan altid cut det ud, husk det. Ses. Hvad sker der her? Vi har købt Let. Skal vi se det? Hov, jeg er fan. Rikke skriver til mig. Rikke? Nej, det er rigtig lang tid siden, vi sidst har lavet noget, eller vi sidst har blogget. Men klokken er lige pt. 19:55, og vi skal se X-Factor. Og vi har købt slik for 111 kroner. Vi var nede i Candy Mega Store og købte fucker meget slik. Plus chips, så vi får se, hvor meget slik vi købte. Ja, vi fejrer Ingers fødselsdag. Det er okay, det er min fødselsdag. Mhm. Og Nej, stop lige, guys, jeg har noget sjovt. Okay. I for Inger. Lol. Nå, det er jo sjovt, var lige. Hvad er update, guys? Skal vi lige se, hvad vane ser på? Hvor er det? Inger! Ej, what? Ui! Må jeg se det? Må jeg ikke lige se det? Kan. Okay. Hvad så, B? Er du god til at lægge mig op? Ja. Er du en fange til det? Ja, en fange. Oh my Jesus, Inger. Lol! Ja, vi er alle sammen... For din skyld. Du skal lige sige, at du er god til at lukke her. Tak. Og jeg er cyber på. Og der skal der herovre tilbage, der med. Ej, der var jeg virkelig bitchy. Fy for helvede. Fy for helvede. Hvad så, Lea? Vi skal til at prøve Ingers kjole. Men der tænker jeg, at vi slukker kameraet. Og det synes du? What the fuck, det kan man... Nej, jeg ved ikke. Hvad kostede det? 500 kroner. After the row, er jo det købt. Men det var 500 kroner. Nice. Ej, jeg har en anden kjole, jeg må prøve. Nej, men jeg vil faktisk gerne prøve den der igen. Jeg kan moonwalk. Jeg kan. Jeg bliver nødt til at få dem af. Altså, ja, for mig kan jeg godt mulighed. Ah, okay, hvor gør det ondt. Lækre tær. Du skal ikke nærme mig mig. Det er fucking ulækkert. Ej, det skal ligge lige ud, fordi... Hørte I mit badøj, jeg var sådan, det er fucking ulækkert. Jeg elsker støvler, det er mig. Støvler er mig. Støvler er virkelig meget mig. Min mor. Okay. Og ej, det skulle være ret pænt, så hvis den var stram her. Hernede, så yeah. Lys. Hvad er klokken? Den er... Den går lidt sådan her. 22:36. Og når der kommer der copyright på, ja. Så bliver du nødt til at spørge igen. Ej, har du ikke lukket ham ind? Han var jo ikke derude. Det ligner altså en behov deroppe ude. Du har altså taget din BH helt forkert på, altså. Ej, B. Hvad er der så under dit tøj? Ej, det vil ikke engang vide. B. Boop, boop. Boop, boop. Nej, boop, boop. Lol. Står du?
Jeg er ikke dum. Farvel, folkens! Vi ses, og håber, I har det godt.